Hej og velkommen til psykolog Kataruga. Vi har Benny med her. Hej! Benny, du har nogle problemer med, at du vil have den i numsen alt for meget. Kan du fortælle os om det? Ja, jeg elsker at tænke om i numsen. Det er simpelthen så rart. Ja, men Benny, du er nødt til at vente af med det, fordi at... Nej, jo, for det er sådan, når du skal sidde og spise, og så sidder du med gaffel. Ja, så har du lyst til at stikke den op. Det fortalte du mig i går. Det er rigtigt. Også med kniven. Ja, men du kommer over til skade, Benny. Nej. Hvad siger Gertrud, din kone, til det her? Men Gertrud er min historie, eller hvad? Okay. men prøv lige at kigge. Hvis nu vi tager dig her. Kig dig lige selv ind i spejlet. Her. Kig dig lige selv ind i spejlet. Hvad ser du? Jeg ser en smuk ung mand. Ja, det er med gayhår. Med gayhår? Ja, det er ikke det, jeg ser. Det jeg ser, det er en mand, der har problemer. Og prøv at høre, du er nødt til at gøre noget ved det, fordi ellers så kan du gå ind og gøre noget ved din endetarm. Endetarm, det er der lorten kommer ud. Det er sådan en rar følelse, når lorten flyver ud af numsehåret, ikke? Ja, men nu er numsehåret lavet til, at der finder noget ud og ikke noget i. Så derfor så skal det kun være din lort, der kommer ud, og ikke også alt det andet der. Der kommer ind. Der kommer ind. Jeg synes, det er dejligt. Nej. Jo, så fandt jeg den her inde i soveværelset, og så er du en dame. Ikke en dame. Jeg har ikke en dame, nej. Han sætter virkelig mascara, alle ser. Og Benny, hvor er den her været henne? Ja, altså. Se numsehåret. Nej. Så har vi en passer her. Den er meget skarp. Og så er blod på den der. Se, der er blod på en passer. Det kan man godt se. Hvad har du lavet med den her? Men har den ikke en numsehul, ikke? Og så den ene ting, nu ser vi det her, det hul, ikke? Men så der. Og så kommer den her. Og så spreder man numsehullet. Så bliver man løs. Men den her har du aldrig været bange for, at... Jeg kan godt forstå, at det er piger. Hvis de er sådan rigtig stramme, så den passer, den er god. Jeg kan godt sige, ja. Så kan man lige rulle på det hjul. Så har jeg også en glidecreme her. After you have do it. After sun. Ja. Ej. Den er flot, det er sådan en... Sun, det betyder numsehul på ukrainsk. Så var der sådan 2 sprog. Ja, men det er fordi after, det betyder inden på ukrainsk. After betyder inden, det er det mening. Nå, i hvert fald, så kommer den op i numsehul, ikke? Jamen, det betyder hej på fransk. Hej. Nå, der er på ukrainsk. Nå, men ja, okay. Snut, okay, nu skal vi lære, hvordan du ikke skal stikke noget op i. Og det er nej, det skal man, ja, det er det, som gør med dårlig vane. Og vi skal ikke give ham en dårlig vane, så vi sætter den her til strøm. Og så bliver den rigtig varm, og så stikker han den op, fordi så gør det ondt, og så gør han ikke det mere, så bliver han bange for det. Okay, så nu tager vi den til strøm. Jamen, den er varm. Så hvis du lige vinder en ja, og så skriger du bare, når du stikker ondt. Det gjorde det. Nej, vi prøver igen. Kom, vi prøver igen. Okay, 1, 2, 3. Okay, men Benny, du har lært meget i dag, synes jeg. Ja. Du har gjort fremskridt. Og nu lige giv mig hey 5 for den. Det er mongol. Nej, jeg er ikke mongol. Jeg er udviklingshæmmet. Det er noget andet. Jeg tror, du er psykolog. Hej.